til baggrunden på de her bølger. Der skal der bruges til hver sin side. Skal der bruges to strimler i sort på 3,5 gange det halve af stofbredden. Og så skal der syes tre strimler sammen på 5,5 inch gange det halve af stofbredden. Så det er det første, jeg lige vil gå over og lave. Jeg har nu syet bunden sammen, hvor jeg har en mørk strimmel herude. Så har jeg den første grå strimmel, næste grå strimmel og den sidste grå strimmel. Og så igen mørk herude i siden. Og mine sømrum på bagsiden, de er presset åbne. Så er jeg ved at forberede alle de cirkler, der skal sættes på. Og de skal applikeres på med flisofixen. Og jeg har brugt linealen til at tegne alle cirklerne op på bagsiden af flisofixen. Det er lige nøjagtigt den størrelse her, der skal bruges. Og når det er gjort, så klipper jeg ud. Så klipper jeg cirklerne ud. Sådan der. Og så tager jeg lige den sidste bagefter. Men de skal bare forberedes, så de ligger klar til at kan komme på. De her fire strimler, jeg skal have sat ovenpå, og som skal skæres med den her, de har alle sammen fået flisofix på bagsiden. Og det bliver der på, indtil jeg har skåret den ud. Så skal vi til at bruge linealen her. Og det gør jeg ved, nu kan jeg, skal lige se, om jeg kan ramme her, sådan nogenlunde. Men det jeg skal nu, det er, at jeg skal til at skære langs med kanten. Og jeg placerer linealen sådan, at der er lige langt herfra og herud i begge ender. Så er der den lige ind igen. Og nu foregår det med, når jeg skal skære, at jeg skærer et stykke ad gangen. Så nu holder jeg først hernede, hvor jeg starter. Sådan der, og så vandrer jeg. Holder pause. Vandrer. Holder pause, vandrer, holder pause og vandrer, sådan der. Så er der lige et sted hernede, den ikke har grebet fast. Og jeg skærer med en 28 mm kniv, det er det, de anbefaler. Sådan der. Og så har jeg ikke sådan, jeg lige kan vende rundt, så jeg flytter lige linealen. Og vender den over på den anden side. Sådan der. Og vi kører igen herover på den anden side. Sådan der. Nede i starten igen, at jeg ikke har fået den ordentligt tryk igennem. Sådan der. Så er min bølge færdig, og det gør jeg med alle de fire, der skal ovenpå. Her er en af de andre. Og det er så, når det er færdigt, så skal vi videre. Men nu først dem her. Så har jeg pillet papirsiden af bagsiden af de her bølger. Og nu skal bølgerne så placeres her ovenpå alle sømmene midt på. Så det gør jeg ved, at jeg lige folder den i halv. Sådan her. Og så folder jeg den ud igen og lægger den her ovenpå. Sådan.
Når jeg har gjort det, så skal jeg selvfølgelig have den næste på os. For at være sikker på, at de ligger ordentligt, så bruger jeg den her lineal. Fordi den bliver lige lagt på. Nu skal jeg lige pille papiret af den her. Ja. Og så bliver den brugt som skabelon til den næste her. For at se efter, om ikke det passer. Fordi når du først har fået den første strøget på, så lægger man den på. Og så kan man så nemt finde midten. Og så tager vi lige et tjek, at det passer faktisk rigtig godt. Så linealen skal bruges også til at lige finde ud af, at man har lagt det ordentligt. Og nu vil jeg så få strøget dem alle sammen på. Så har jeg været over ved symaskinen, efter at de er strøget fast. Og så har jeg syet med applikationsting i alle sømmene her, sådan at nu sidder det fast. Næste punkt, det er, at jeg skal have sat alle mine cirkler fast. Og så kommer vi til igen og skal bruge linealen. Træk den lidt ned her. Sådan her. Så den lægger jeg på. Og så tager jeg mine cirkler her. Og nu skal de jo så ligge herinde i. Nu har jeg ikke et strygelag herunder, men ellers så vil jeg bare have løftet linealen lige så forsigtigt op, og så have strøget dem på. Men det er næste proces med at lægge linealen på, få dem lagt nøjagtigt, og så strøget dem fast. Og når jeg har gjort det, så skal de også applikeres udenom. Så har jeg fået applikeret rundt om alle cirklerne her også. Så nu er det klar til, at det skal kviltes. Og kviltningen, der kan man vælge to ting. Man kan vælge at gøre det frihånd og køre her og køre ind i cirklerne. Det er så ikke lige det, jeg vil. Det, jeg vil gøre, det er, at jeg vil tage min lineal, og så vil jeg med min friktionspen lige tegne op. Sådan jeg har noget at kvilte efter. Friktionspinden, den forsvinder igen, når det bliver strøget. Så det er ikke mit hovedbrud. Så jeg tegner op, og så vil jeg lægge noget volumenflis, tynd volumenflis på bagsiden, og så et stykke almindeligt bomuldslæret under os, sådan at det kører nemmere hen i symaskinen. Så nu vil jeg fortsætte med at tegne op, og så vil jeg gå over og kvilte, og når jeg kvilter på min maskine, så sætter jeg den gerne op på 4, måske 5, for at få nogle gode lange sting. Når jeg skal tegne op på den sorte del, eller den mørke del af min kvilt, så tegner jeg ikke op med friktionspinden, for den kan ikke ses. Så i stedet for, så bruger jeg sådan en kridtpen med sådan en 0,9 mm bly i, og så tegner jeg op med den i stedet for. Så skal kanterne skæres rene. Og jeg lægger linealen på. Nu har jeg jo sådan rimelig sat, at det er det der, den skal være, og kanterne. Så jeg skal sådan set bare det overflødige af her udenfor. Man skal altid have lidt ekstra vat og bagbeklædning, da de under kviltningen godt kan trække stoffet lidt sammen.
Sådan der. Det var forsiden. Og nu det sidste, jeg skal have gjort nu, det er, at jeg lige vil zigzagge den herude i de rå kanter, så de bliver en lille smule lukket inden i puden. Og så vil jeg i den næste video vise, hvordan jeg laver en bagbeklædning til den her.